Kjeld Albrechtsen, take 1. Værsgo. Og det er det, vi vil se nede i Europaparlamentet, men jeg skal da dybt beklage, at det ene er der folk... Ej, så er det bare lige op. Okay, så er det Kjeld Albrechtsen, take 2. Værsgo. For eksempel så ser vi nu, at Dansk Folkeparti med Pia Kjærsgaard i spidsen nu, for eksempel hendes medlem af Folketinget, Søren Espersen, han mener at bo. Ja, det er godt nok. Ja. Jamen, så er det Kjeld Albrechtsen til 3. Værsgo. Jamen, jeg vil da stille op til som folketingskandidat. Nu har vi fået en rigtig god politisk ordfører, Johannes Schmidt Nielsen. Og der er også super lækker. Det er jo godt nok, vi har sådan nogle unge kvinder, som folk ikke hele tiden skal kigge på. For eksempelvis Line Barfod. Det tror jeg om, at vi er trætte af længden, ikke mindst at høre på hende. Men det bliver da utroligt skønt at se, hvordan jeg kommer ind i... Ja, der kørte du lige ud af en tangent der. Nå, det er fint nok. Ja. Take 4. Jeg laver fraklip på et eller andet tidspunkt med alle de fraklip, vi har lavet. Okay, vi tager lige forfra, så er den derinde. Så er det Kjeld Albrechtsen, take 4. Værsgo. Ja, jeg skal lige... Forfra! Okay, vi tager lige... Det er stadigvæk take 4. Værsgo. Ja, jeg skal lige kigge ind i det rigtige kamera her. Hvor har vi det? Har vi derovre? Det stemmer, der skulle gå til os. Det er så blandt andet gået til Folkebevægelsen mod EU. Jeg skulle have sagt, haft den sorte hårdt. Haft den sorte hårdt. Okay, forfra, og så... Og så er det Kjeld Albrechtsen til 5. Værsgo. Mere korruption. Mere svindel og mere humbug. Mere sammenspiste møder. Flere underhåndsaftaler. Det er da dybt beklageligt. Og så holder man så ulandene ud også. Ej, det var bare god. Ej, det skal nok være der, bare roligt. Jeg rykker lige sengen her. Har vi bånd nok, tror du? Okay, prøv lige forfra. Sluk den og forfra. Ulla Terkelsen. Ja. Ulla Terkelsen, TV2 i Luxembourg ved Rhinfloden i nær Bruxelles. Ja, tak Ulla, tak Ulla. Tak Ulla, vi har forstået det. For hun er altid... Ved Rienerstraße. Ja. Og så står hun altid sådan her. Nummer 5. Ulla Terkelsen, nummer 5 ved Wienerstraße, de tidligere Østblok-lande. Nu kører vi. Det er Kjeld Albrechtsen, take 6. Velkommen til Newsstudiet. Vi har i dag Kjeld Albrechtsen på besøg. Jeg Gellerup Parken, vel? Ulla, tak. Lige 2 sekunder. Og Ulla, du står netop ude i Gellerup Parken ude i Aarhus, hvor der er styrt en helikopter ned. Ja, så det er ikke Ulla.